Velkommen til Bærefilm på Vildhæks. Jeg vil gerne fortælle jer, hvordan det er til Vildhæks og ja, nogle forskellige oplevelser, vi har haft hernede. Så ja. Første gang, vi mødte hinanden, det var nok for et år siden, ja, hvor vi skulle til casting. Ja. Og der var vi faktisk ikke venner. Nej, vi kendte ikke vi rigtig blev først hinanden. Venner, efter vi havde fået rollen. Vi har nu lige ved at få en våddrag på. Hun skal falde i vandet nu. Det er rigtig fedt, det er en rigtig klam sø, så tillykke til hende. Ej, det ser så fedt ud. Ej, dit hår er nærmest allerede helt tørt. Det bringer bare os rigtig meget sådan folk sammen, når man ligesom... Altså, vi skal jo være sammen konstant i nærmest 2 måneder. Altså, det er utroligt, hvor hurtigt vi ligesom er blevet venner og kendt hinanden. Ja. I forhold til, at vi sådan så ikke har kendt hinanden så lang tid. Jeg hedder Henrik. Okay, så prøv at sige. Rød grød med fløde? Ja, nej, det er jeg. Der er en pukker. Rød. Vi er ved at filme en scene i togen, hvor Chimera kommer frem, og Oscar bliver væk. Hende, der spiller Chimera i Vildhæks, hun hedder jo mig i virkeligheden. Hun ser virkelig uhyggelig ud med sit kostume på, men hun er super sød i virkeligheden. Hun er virkelig, virkelig altså, sød. Det er altså lidt synd for hende, fordi hun skulle komme sådan 5 timer før os. Ja, før fordi det tog så lang tid at lave det makeup. Hun skulle have sådan en underlig falsk pande på. Og fordi at hendes øjenbryn var væk, eller det? Ja, hendes øjenbryn. Og så går hendes næse mere som næb, så den bare går ned sådan her. Så ja, så når man kom på set, så sad hun altid stadig i make-upen. Så har vi lige filmet scenen, hvor at jeg kommer ind og bortfører Clara. Ja, hun sidder jo bare og tror, at hun er tumpe og er lidt irriterende, og, sådan, og så kommer jeg ligesom og bortfører hende. For det første, det er mega fedt at være sulte, fordi at der er muffins og chips, og det plejer der seriøst ikke at være. Ved? Vi er glade. Ja, vi er mega glade. I dag er det meget teknisk. Vi laver meget green screen. Det er et skuespil uden, hvad hedder det, special effects lige foran en med det samme. Altså tingene, der er foran. Det er lidt, altså, det er lidt svært, men man har jo for det meste sådan lidt noget at spille. Så jeg gør sådan her, og så sådan. Ja. Okay, det var den. Det er meget teknisk dag, men det er sjovt. Ja. Og så i morgen er det slut. Det er sådan lidt. Ja, i morgen er vi helt rappet. Det er sådan lidt sørgeligt, fordi nu har man været i gang i 2 måneder. Det er sådan lidt sørgeligt, men også godt, fordi jeg glæder mig lidt til at komme tilbage til Danmark igen. Yeah. Og have sommerferie. Det er så. Big dab og minidab! Big dab og minidab!